Har du betalingsserviceaftaler, hvor betalingen foregår automatisk, men bogføringen stadigvæk er manuel i Business Central? Med BS Plus fra Egodel bliver hele processen samlet et sted. BS Plus sikrer en effektiv håndtering af alle dine betalingsserviceaftaler, fra oprettelse af aftale til modtagelse af månedens betaling, godkendelse og bogføring. Alt foregår direkte i Business Central. Aftaler oprettes, redigeres og slettes direkte i Business Central og sendes automatisk til betalingsservice. Alle aftaler bekræftes månedligt, så du altid har et overblik over, hvilke aftaler der er aktive. For hvert aftalenummer kan du tilknytte en bogføringsskabelon, så betalingerne bogføres korrekt på de rette konti med dimensioner og periodisering. Månedens betalinger indlæses før månedsstart og kan godkendes, inden de overføres til finansklæden og bogføres. Er der flere linjer, kan der foretages aflæsning af ADV. Resultatet er en hurtig, sikker og enkel løsning, hvor der er mindre manuelt arbejde og fuldt overblik over hele betalingsflowet. Hent BS Plus i Microsoft AppSource eller kontakt Egodel for at høre mere.